Velkommen tilbage her til kanalen, hvor vi i den her video skal tale lidt om nogle råd til, hvis man gerne vil i gang med at investere i aktier. Jeg synes, man kan sådan fornemme lidt, at interessen for at investere i aktier, den er begyndt at vende lidt mere frem igen. Not hjulpet godt på vej af, at aktiemarkedet her i år har startet sådan rimelig godt ud. Så jeg tænker, at jeg vil lave den her video, hvor jeg deler mine bedste 10 råd til, hvad man skal tænke over, eller hvad man skal sådan tage stilling til at gøre sig overvejelser i forhold til, når man gerne vil i gang med at så investere i Aktier. Hvis du sidder derude med nogle råd eller nogle tips og tricks, som jeg ikke kommer til at dele her i videoen, så må du rigtig gerne dele dem med os andre ved at skrive dem ned i kommentarfeltet. Og så kan du på den måde være med til også at hjælpe andre, der gerne vil i gang med at så investere. Husk på, at det her det skal selvfølgelig ikke ses som finansiel rådgivning på nogen måde. Jeg er jo bare en tilfældig person, så at sige, ude på internettet, der deler mine råd til, hvad jeg synes er fornuftigt i forhold til det her med aktieinvestering. Husk altid selv at sådan dine egne meninger. Noget af det første, jeg synes, der er rigtig vigtigt at gøre, inden man overhovedet går i gang med at så investere i noget som helst, det er at så at skabe et overblik over ens økonomi. Jeg synes oftest, at jeg oplever mange, som lidt hovedkulst bare kaster sig ud i investeringen og bare begynder at købe aktier, uden måske rigtig at finde ud af, om deres økonomi overhovedet kan holde til eller kan bære til, at de rent faktisk også har nogle penge eksponeret mod aktiemarkedet eller i andre investeringsprojekter. Så noget af det første, jeg nok vil anbefale folk, det er også at så skabe et overblik over ens økonomi, eventuelt lave et budgetskema, hvor man finder ud af, hvad har man af indtægter, hvad har man af udgifter, hvor meget vil man så rent faktisk have til over, så man kan bruge på at så investere hver måned. For det dur ikke, at man lige pludselig går i gang med at investere, men rent faktisk ikke har pengene til det, og man måske er nødsaget til at så skulle sælge ud eller sådan noget. Så det er rigtig vigtigt også at skabe et overblik. Hvis man gerne vil have hjælp til at så lave sådan et budgetskema, så har jeg for nylig her lavet en video på min kanal, som du eventuelt kan overveje at tjekke ud. Her gennemgår jeg fra start til slut, hvordan man opbygger sådan et budgetskema via Google Sheets. Så tjek den video ud, der har jeg smidt et link nede i beskrivelsen. Så det næste, jeg synes, der også er rigtig vigtigt at så have, når man går i gang med at investere i aktier, eller når man tænker på at investere i aktier, det er også at have et mål. Og med at have et mål, så mener jeg, hvad er det rent faktisk årsagen er til, man går i gang med at så investere? Ha' det her mål for øje, sådan så når man også går igennem svære tider i økonomien, jamen så glemmer man ikke helt, hvorfor det er, man rent faktisk startede med at investere til at starte med. Så hvad enten det er, fordi man gerne vil gå på pension før tid, fordi man vil spare op til et hus, eller fordi man gerne vil på en jordomrejse, eller hvad det nu end måtte være. Så er det rigtig vigtigt at så have det her mål for øje, for det er også med til at så motivere en til, at når vi har de her lidt dårligere tider i økonomien, at man fastholder sin investeringsplan og ikke bare sådan glemmer det lidt og kun investerer sporadisk. Så er der den næste ting, som jeg synes, der også er rigtig vigtigt, og som jeg tror også mange, de måske glemmer lidt, det er at have en backup, eller at have det, man også skal kalde en nødfond af en eller anden art. Altså en nødfond, det er penge, du har stående på en konto et eller andet sted, som bruges til, hvis du lige pludselig kommer i en nødsituation. For det er rigtig vigtigt, når vi altså har at gøre med investeringer og investering i aktier, at du altså har den her buffer, du ligesom kan tage af, så du for eksempel ikke risikerer, at du er nødsaget til at sælge ud af dine investeringer, hvis for eksempel der kommer en uventet regning. Så det er rigtig vigtigt, at man ikke bare investerer alt det, man har til overs hver måned, efter man har betalt sine faste udgifter, men at man altså også prioriterer og så have en og konto et eller andet sted, en opsparingskonto, hvor du altså har nogle penge, du ikke rører, som kun bliver brugt til en nødsituation. Det næste punkt, det omhandler, så når du så rent faktisk skal i gang med at investere, og nærmere bestemme, hvor du skal gøre det henne. Fordi noget, jeg ikke vil anbefale som udgangspunkt, det er, at du bruger din egen bank, men i stedet for kigger mod nogle af de her selvstændige investeringsplatforme. I Danmark, der kan nævnes sådan noget som Nordnet og Saxo Bank. Et af de helt store fordele ved at benytte de her platforme, set i forhold til for eksempel din egen bank, det er, at de oftest vil være billigere, både i forhold til og det at oprette et investeringsdepot. Mange banker, de tager et årligt gebyr, blot for at du kan have et depot hos dem, hvor du kan investere øh, dine penge, hvor sådan noget som Nordnet og Saxbank, der tager de ikke noget årligt gebyr. Så er der også noget som kurtage, det der også går under navnet handelsomkostninger, altså de penge, du betaler for at købe og sælge værdipapirer, de vil i langt de fleste tilfælde være væsentligt højere hos din bank, end de vil være hos blandt andet de her platforme som Nordnet og Saxo Bank. Så selvom det måske kan virke lidt omstændigt, at man både skal have en bankkonto, men man også skal have en investeringskonto, på en, selv, på en selvstændig side, jamen så er det noget, jeg helt klart vil anbefale, at man prøver at kigge nærmere på, fordi det kan altså være rigtig mange penge, man kan komme til at så spare på den lange bane. Det næste punkt, det er noget, som jeg tror bliver negligeret rigtig meget, og det er det at så udnytte de pensionsfordele, der er. Fordi når du investerer via et pensionsdepot, jamen så er du altså udsat for en lavere skat, end du er, hvis du bare investerer for almindelige frie midler. Når du investerer på et øh, depot, hvor de penge de er øh, låst til pensionsmidler, så, at sige, jamen, så bliver du kun beskattet det, der hedder PAL-skat, som er på 15,3 I Danmark jamen, så taler vi oftest om det, der for eksempel hedder en ratepension. Når du indbetaler til en ratepension, jamen, så får du fradrag i din lønindkomst. Og det kan være rigtig fornuftigt at udnytte det her fradrag, sådan, så du betaler maks ind, fordi i den sidste ende så vil du få væsentligt mere ud af det. Dels fordi du selvfølgelig skal betale mindre penge i skat, fordi du kan få lov til at indbetale dem på et pensionsdepot, men de penge, du så også indbetaler på pensionsdepotet, i det her tilfælde rettepensionen, jamen de penge bliver så også beskattet med en lavere sats, end hvis du bare havde fået dem udbetalt og investeret dem på et almindeligt aktiedepot. En anden pensionstype, det kunne være sådan noget som aldersopsparingen. Det er især en, der bliver rigtig attraktiv, når du kommer tættere på din pensionsalder, fordi så kan du få lov til at investere for rigtig mange penge hvert år. Til forskel for ratepensionen, hvor der her er fradrag, jamen så er der ikke det på en aldersopsparing. En af de helt klare fordele ved en aldersopsparing, det er, når du så får pengene udbetalt, når du når hen til pensionsalderen, jamen så betaler du ikke noget ekstra skat, som du vil blandt andet at gøre ved en rette pension, hvor du bliver pålagt almindelig arbejdsindkomstskat. Så det kan være en af de helt store fordele. En anden fordel ved en aldersopsparing, det er, at det heller ikke går ind og så påvirker sådan noget som folkepensionen. Så hvis ens mål med at investere, og investere i aktier er, at man skal have en masse ekstra penge, når man går på pension en gang, så kan det være en rigtig god idé også at få styr på ens pensionsordninger. Et populært udsagn det siger, at man ikke skal investere penge, man ikke kan tåle at tabe. Det betyder jo selvfølgelig ikke, at vi omtaler det at investere i aktier som det at for eksempel gå på casino og spille for sin penge, hvor der er stor sandsynlighed for, at du vil komme til at tabe det hele. Men det er et rigtig godt udgangspunkt at så bruge det her med at lade være med og så investere i noget, hvis du ikke kan tåle og så tabe de penge, du investerer. Noget jeg desværre oftest hører folk tale om, det er, at de for eksempel gerne vil investere nogle penge, de skal bruge til et huskøb inden for de næste par år, og så vil de gerne se, hvor meget mere de her penge kan stige til, så de eventuelt kan købe en større bolig. Altså i sådan en situation her, der kan man jo tale om, at det jo rent faktisk er penge, man ikke kan tåle at tabe, fordi man allerede har planlagt, at man skal bruge det her beløb på et eller andet bestemt produkt. Så hvis man ved, at man for eksempel skal bruge sine penge på et eller andet i den nærmeste fremtid, så vil jeg aldrig anbefale, at man går ind og så rent faktisk investerer i de her penge. Fordi der kan komme et lige pludselig et meget stort markedsudsving. Vi kan opleve en ny finanskrise, og så kan dine investeringer måske falde med 30-40% over en meget kort periode. Og det kan altså tage mange år, før det tabte altså kan blive genvundet igen. Så det er en rigtig godt tankesæt at have det her med. Lad være med at investere penge, du ikke kan tåle at tabe. Fordi så er du sådan rimelig på safe ground i forhold til også, også at så kunne klare de her udsving, der kommer på aktiemarkedet, så du ikke lige pludselig kan sætte dig fristet eller sætte dig nødsaget til at så skulle sælge ud, når du har oplevet et tab på dine aktier. Det næste punkt det er også et, jeg synes, der er rigtig vigtigt, det er, at man ikke skal investere i noget, som man ikke forstår at så lad være med for eksempel og så investere i en aktie, fordi man har hørt en eller anden tale godt om den. Jeg hører ofte nogen, der siger, at de synes, de skal investere i Novo Nord Nordisk aktien, eller de skal investere i Tesla aktien, eller i Apple aktien, fordi en kollega, eller en ven, eller en ude på en eller anden YouTube kanal har talt rigtig godt om den her aktie. Det vil aldrig være min anbefaling, at man bare kaster penge efter noget, hvor man rent faktisk ikke ved helt, hvad det er, man investerer i det, og hvorfor man investerer i det, andet end at bare fordi man har hørt godt om det. Det er jo rigtig vigtigt, at man sætter sig ned og så rent faktisk finder ud af, hvad er det rent faktisk at investere i? Hvorfor kunne det være godt at investere i Novo Nordisk aktien? Hvorfor kunne det være godt at investere i Tesla aktien? Eller hvorfor kunne det være godt at investere i det her produkt, som man nu har fundet frem? Og så lad være med bare hovedkulst og så kaste penge efter noget, blot fordi man har hørt andre tale godt om det, eller fordi man har læst et eller andet nyhed om det ude på internettet. Så sæt dig ind i de produkter, du rent faktisk investerer i, så undgår du også i, i hvert fald lige så stor grad at blive overrasket, når der måske sker et eller andet med den her aktie, for eksempel at den kan falde rigtig meget værdi. Der kan også være sådan noget som for eksempel skattereglerne. Har man rent faktisk styr på, hvordan det her produkt, man øh, investerer i, rent faktisk bliver beskattet, sådan så man ikke lige pludselig får en eller anden overraskelse for skat, når vi når hen forbi årsskiftet. Så i forhold til, når man skal, så skal udvælge ens investeringer, så er noget, som jeg i hvert fald vil anbefale, det er, at man investerer så bredt som muligt, eller i hvert fald som minimum sørger for at så sprede sine investeringer over flere forskellige aktier. Der er flere måder, man kan gøre det her på. Man kan sammensætte en portefølje af enkeltaktier, som man selv udvælger. Og her der vil jeg så anbefale, at man sørger for at så have en rimelig god håndfuld af aktier, måske en 15-20 forskellige styks, og så sprede dem over flere forskellige sektorer, sådan så du fx ikke kun har eksponering mod teknologisektoren, eller kun har eksponering mod sundhedssektoren, men sørger for at så investere i virksomheder på tværs af flere forskellige sektorer. Også kigge mod sådan geografisk spredning, altså investere ikke kun i danske aktier, for Danmark udgør for eksempel kun under 1% af det globale aktiemarked, men også investere i andre europæiske virksomheder, måske amerikanske aktier, og måske endda også sådan noget som emerging Market lande, der er under økonomisk udvikling. Men sådan generelt set, sørg for så at have en rimelig bred portefølje, fordi så er du også med til at nedjustere din risiko, så det ikke er meget afgørende for din portefølje, hvordan en enkelt sektor eller hvordan enkelte aktier rent faktisk kan klare sig. En rigtig let måde, hvorpå du kan få en god spredning på din portefølje, det er ved at købe det, der hedder indeksfonde. Der er både det, der hedder investeringsforeninger og så ETF'er, men kort fortalt, så er det en måde, hvorpå du kan få aktier i mange virksomheder på én gang ved blot at købe et enkelt værdipapir. Så at investere i indeksfonde, det kan være en rigtig god måde, hvorpå du kan være med til at så skabe en bred investeringsportefølje til dig selv. Det næste punkt, som jeg også synes, der er rigtig vigtigt, det er, at man også tænker over ens investeringslængde, og her er min anbefaling, at man investerer langsigtet. Når vi taler langsigtet investering, så taler man om, at man investerer, i hvert fald i forhold til, hvad jeg synes, som minimum i 10 år, men altså også gerne meget mere, måske 20, 30, 40 år. Fordi det her med at kun at have en investeringshorisont på, lad os sige, to eller tre år for eksempel, jamen det er altså det, man vil betegne som kortsigtet investering, og så kan det altså komme til at ende med, at du kan komme til at tabe rigtig mange penge på det og så investere i aktier, fordi aktiemarkedet det går op og ned, men ser vi historisk på det, jamen, så har det altid gået op over tid, hvis man har haft en bred aktieportefølje. Så have en langsigtet investeringshorisont, så det er nok noget af det vigtigste man kan gøre for sig selv, når man gerne vil investere i aktier og når man gerne ønsker også at tjene en masse penge på aktiemarkedet. Et kort eksempel, hvis vi ser på det globale gennemsnitlige aktiemarked, og hvis du investerer for eksempel 1.000 kroner om måneden, og du gør det på en periode på 40 år, så vil de her 1000 kroner investeret om måneden vokse til omkring 5,5 million kroner efter 40 år. Så det her med at have en langsigtet investeringsstrategi, jamen det kan være altså med til, at man kan sørge for, at renters rentes effekt kan have endnu større betydning, og du er altså kommer til sådan gradvist at tjene flere og flere penge på det at investere i aktier. Det sidste punkt, som nok måske er det vigtigste af dem alle sammen, jamen det er, at man skal lade være med at så prøve at så time markedet. Og med at time markedet, så mener jeg det, at man skal lade være med at så prøve at spekulere i at så købe og sælge aktier undervejs. Noget jeg synes, der er ret karakteristisk, det er især, hvis man spørger folk, der aldrig har investeret i aktier før, om, hvordan man skal investere i aktier, og hvordan man får succes med at investere i aktier, så siger de ofte den her sætning med, at man skal købe billigt og sælge dyrt. Det er jo oftest den her formulering, som jeg er sikker på, at mange andre også har hørt før. Men hvornår er det rent faktisk, at en aktie er billig, og hvornår er den dyr? Det er der bare ikke nogen facitliste for. Så det her med at tro, at man bare kan købe nogle aktier på et tidspunkt, fordi at den har set et stort fald, og så kan man automatisk komme til at så tjene penge på den. Det er der altså ingen garanti for. Det her med at prøve at købe og sælge aktier sådan løbende, når man tror, at nu kan den ikke falde mere, nu kan den ikke stige mere, og så på den måde tjene penge på investering, jamen det er bare noget, de færreste rent faktisk har succes med. Man har lavet rigtig mange undersøgelser på det her, og selv professionelle investorer, blandt andet dem, der sidder hos bankerne og gerne vil styre jeres investeringer, hvis I investerer gennem banken for eksempel, jamen de kan rent faktisk ikke slå det her gennemsnitlige aktiemarked. Når man taler om det gennemsnitlige aktiemarked, jamen, så taler man om, hvordan verdens aktiemarked har klaret sig sådan. Historisk set, og ser vi sådan tilbage i historien, jamen så har det gennemsnitlige aktiemarked leveret et gennemsnitligt årligt afkast på omkring en 8-10%. Så det at komme til at slå det her gennemsnitlige aktiemarked, det er rent faktisk noget, selv professionelle investorer rigtig sjældent har succes med. Så derfor kan det give rigtig god mening blot at investere kontinuerligt, for eksempel investere hver eneste måned, og så gør det uanset hvordan aktiemarkedet udarter sig. Fordi det er bare det, der statistisk set bedst kan betale sig. Det her det var 10 råd fra mig til jer derude. Jeg ser sikker at der findes andre gode råd derude, så hvis du kender nogen, som jeg ikke har nævnt her i videoen, så skriv dem rigtig gerne ned i kommentarfeltet, så kan du på den måde være med til at hjælpe andre, der gerne vil investere i aktier. Har I ikke allerede gjort det, så smid rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang. Kan I have rigtig godt. Hej.